Det danske og det svenske kronprinspar kommer en sensommerdag i 1937 på et uofficielt og helt uventet besøg i Ribe. Desværre generes de kongelige af en flok hudende børn, så de bliver kun en time, inden de må tage flugten i privatvognen. Situationen afføder et læserbrev. De kongelige skulle dog gerne kunne færdes frit og ugeneret på gader og stræder, i hvert fald i en kulturby som Ribe. Man skulle dog ikke gerne behøve at påkalde politiets assistance i så henseende. Da Aarhus i 1941 fejrer sit 500-års købstadsjubilæum, er det en folkefest, der tiltrækker tusindvis af mennesker i det vidunderlige sommervejr. Kronprinsparet kommer på besøg, og folk strømmer til. I anledning af jubilæet bliver byens nye rådhus indviet. Det er tegnet af arkitekterne Erik Møller og Arne Jacobsen. Det var en vidunderlig sommermorgen med sol, vindstille og et slør af varmetåge, der langsomt hævede sig over byen, da folk begyndte at strømme gennem gaderne mod det nye rådhus. Der stod tusinder foran rådhuset. Der var kvinder, mænd og børn, arbejdere og festklædte mellem hinanden. Hele byen var stået op for at hejse flaget. Der er en stor fest i den nye rådhushal med mere end 1000 inviterede gæster. Men borgmester H.P. Christensen kan ikke modtage gæsterne på det nye rådhus, for han har fået et ildebefindende. I løbet af eftermiddagen marcherer ungdomskorpsene ind på rådhuspladsen med deres gave til byen. Bybanneret. Fra rådhusets balkon modtager kronprinsparet og repræsentanter fra byrådet ungdomskorpsenes hyldest og gave. Den allestedsnærværende radiojournalist Gunnar Nuhansen rapporterer fra begivenheden til hele landet. Spejdernes afmarch former sig også som en hyldest til kronprinsparet, der bliver stående til den sidste spejder har forladt pladsen. Da kronprinsparet kører væk, er indvielsen af rådhuset afsluttet. Året efter fejrer Varde sit 500-års byjubilæum. Kronprins Frederik og kronprinsesse Ingrid kaster glans over jubilæet den 21. august 1942 på den første af tre dages festligheder. Begivenhederne bliver filmet af fotohandler Otto Andersen fra Varde. Uden for rådhuset retter amtmand UC Friis på borgmester og dommer Knud Kortsens fine civile antræk. Så ankommer de kongelige. Kronprinsessen og kronprinsen hilser på byrådets medlemmer, hvorefter alle begiver sig til festgudstjeneste i Sankt Jakobi Kirke. Her er det pastor Edvard Eller og politimester Simoni med frue. De kongelige gæster forlader rådhuset for at hilse på byens ældste, den tidligere trommeslager Petersen. De kongelige underholder sig en stund med det aldrende par. I mellemtiden har borgmester Knud Kortsen ført kronprins Frederik hen til de opstillede medlemmer af soldaterforeningerne, hvor der bliver hilst og udvekslet muntre bemærkninger. Torvet er fuldt af mennesker, der vil have del i de officielle taler og underholdningen. Den sørger kongelige operasanger Ty Thysen for, sammen med Varde Kommuneskoles børnekor
og musikdirektør Frederiksens orkester. Der er borgerfest om aftenen i Arnbjerghallen. Menuen står på suppe, steg, is og kaffe. Prisen er 5 kroner, men alle skal aflevere et rationeringsmærke på 10 gram smør. Kronprins Frederik indleder talerækken. Her udbringer den kongelige gæst et trefoldigt leve for Varde by. Efter i 2 dage at have bombet Nexø og Rønne, besætter russiske styrker den 9. maj 1945 Bornholm. Den russiske besættelse kommer til at vare 11 måneder. De russiske militærchefer gør alt for, at forholdet til bornholmerne skal være godt. Og bornholmerne, med amtmand von Stemann i spidsen, er lige så opsat på at få det bedst mulige ud af situationen. 16. maj begraves de 10 dræbte efter de meningsløse bombeangreb. Her er sørge- og begravelsesoptoget på vej gennem Rønnes gader. Et russisk hornorkester spiller sørgemusik, og hundredvis af bornholmere viser de omkomne den sidste ære. I månederne efter bombardementet kommer flere regeringsdelegationer på besøg for at klinke skårene i forholdet mellem regeringen og bornholmerne, der føler sig så grueligt svigtet af deres landsmænd. Amtmand von Stemann, der er en god bekendt af kronprinsen, får også arrangeret et besøg i juni af kronprins Frederik og kronprinsesse Ingrid, og det bliver en fest, hvor bornholmerne i rigt mål demonstrerer, at de føler sig som en del af Danmark. De kongelige gæster kommer med ruteflyet fra København og får en overvældende modtagelse. Et æreskompagni på 100 russiske soldater, specielt udvalgt og højt dekoreret, og en deling danske soldater tager imod. To 3.000 bornholmere tager opstilling langs ruten ind til Rønne, og på Storetorv i byens centrum hylder 9.000 bornholmere de kongelige. Kronprinsparet fik en strålende og storslået modtagelse i dag. Kronprinsen takkede bevægede russerne. Efter at borgmester Herman Aagesen har budt kronprins Frederik velkommen, svarer prinsen. Herre borgmester, kronprinsessen og jeg takker dem for deres hjertelige velkomst. Jeg overbringer en hilsen fra kongen, og vores første hilsen gælder Rønne, hvortil vores tanker gik i de tunge dage, da krigen kom til Bornholm, mens fredens sol strålede over det øvrige Danmark. En lille purk på Storetorv i Rønne sagde i formiddags højt, da kronprinsen gik forbi. Hvor er Margrethe og Benedikte? Hvortil kronprinsen svarede smilende, de er der hjemme, lille ven. Skal jeg hilse? Drengen svarede betuttet ja, og følte sig som dagens mand i kammeraternes kreds. På Hotel Helligdommen på Nordbornholm er den russiske general Korotkov vært ved en frokost og udbringer en skål. Jeg hæver mit glas for hans majestæt, kongen af Danmark, Christian den 10. og for det herlige danske folk, som ikke blev underkuet af den tyske nazisme. Kongens skål. Ved middagen serveres der spegesild fra det Kaspiske Hav og bornholmsk laks. Pressure.
I 1946, på den 1. 9. april i et frit Danmark, mindes man besættelsestidens ofre. Efter mindegudstjenesten strømmer notabiliteter og slægtninge til faldne ud af Aarhus Domkirke. I selskab med stiftsprovst Kaj Jensen og minister Per Federspiel kommer kronprins Frederik ud som en af de sidste. I det efterfølgende sørgeoptog deltager over 2.000 personer. Langsomt bevæger processionen sig i retning af rådhuset. Blandt andet deltager mange af de tidligere frihedskæmpere. Men der er ikke plads til de mange frihedskæmpere under ceremonien inde i rådhushallen. Kun til de efterladte og nogle særligt indbudte. Klokken 10.30 herskede der fuldstændig ro i den store hal, hvor lyset faldt blødt ind over sceneriet gennem kæmpe vinduet. Bag vis lette forhæng, man anede silhuetten af det store mindekors uden for rådhuset. I sin tale hæfter den tidligere frihedskæmper og nuværende minister Per Federspiel sig ved de opgaver, der stadig venter. På denne dag skal der ikke tales om landsforræderne, men opportunisterne kan vi ikke let gå hen over nu. De var giften i vort samfund, og er det måske den dag i dag. Vi er nået til det tidspunkt, da vi må gøre op, om vi bestod prøven. Og vi må tage alt med. Vi kan ikke bygge vort folks fremtid op på en løgn. I Rådhusparken har byen opført et egekors til minde om de faldne. Omkring korset står en deling frihedskæmpere og fire politibetjente æresvagt. Kronprinsen nedlægger to kranse. En fra kongeparret og en fra kronprinsparret. Æreskompaniernes geværer, der var præsenteret, lynede i solglimtene, der kom og gik. Og endnu en gang, som under besættelsen, oplevede man den dybe samhørighedsfølelse, som sænker sig over sindet, når en stor menneskeskare tier sammen i et bittert minde. Så trådte de efterladte hen til egekorset. Fædre og mødre, søstre og brødre lagde deres små og store buketter på fliserne mellem kransene, og hermed var den enkle og gribende højtidelighed til ende.